Når du får brug for at udskifte brændstofindsprøjtningsudstyret på din Fendt-maskine, skal du altid spørge efter Genuine-løsningen hos din AGCO-forhandler. Brændstofsystemets ydeevne og driftssikkerhed er vigtige for at sikre, at din maskine fungerer med maksimal effektivitet. Dette er særligt vigtigt for moderne, elektronisk styrede motorer, udstyret med Common Rail brændstofpumper og injektorer, hvor motoren er designet og bygget til at passe til din maskines specifikke krav. Her har vi en perfekt afbalanceret motor, udstyret med originale komponenter, hvor ECU-enheden, brændstofpumpen og injektorerne er synkroniseret til at levere maksimal kraft og effektivt brændstofforbrug. Common Rail-trykket, typisk omkring 2000 bar, er meget stabilt, og den nøjagtige brændstofmængde leveres på det helt rigtige tidspunkt. Dieselpartiklerne er en fin, konsistent tåge i et ensartet sprøjtemønster, så der fås en fuld, ren forbrænding inde i kammeret. Hver cylinder når det øverste dødpunkt 3 gange per slag med pilottænding i præinjektionen, injektion i hovedforbrændingen og postinjektionsgnist for at fjerne eventuelle rester inde i cylinderen. Kun OEM har den specifikke viden til at kalibrere hver enkelt systemkomponent til den præcise tekniske specifikation for at sikre, at din motor fungerer ved maksimal kraft og ydeevne samt overholder emissionsstandarderne. Se nu, hvad der sker, når vi monterer ikke-originale dele. Common Rail-trykket er mindre stabilt og svinger en smule. Den leverede dieselmængde og sprøjtemønstret inde i cylinderen er mindre konsistent. I stedet for en fin tåge er der brændstofpartikler af uregelmæssige størrelser med en vis variation i tæthed og døde områder, hvilket gør, at motoren får en forkert forbrænding med ufuldstændige gnister, reduceret motoreffekt og forringet brændstoføkonomi. Under ekstreme forhold, hvis der f.eks. leveres for meget brændstof under fasen med pilotinjektion, kan dette bevirke en pludselig voldsom trykstigning i cylindertrykket med risiko for beskadigelse af stemplet og sågar katastrofalt motorfejl. Din AGCO-forhandler tilbyder dig et udvalg af nye og renoverede reservedele for at sikre, at din AGCO-maskine fungerer pålideligt og med maksimalt ydeevne. Originale reservedele bygget, kalibreret og testet i henhold til den oprindelige producents specifikationer. Fuld 12 måneders garanti på hele enheden. Alt sammen med fuld produktsupport fra AGCO Parts. Når du skal udskifte dit brændstofindsprøjtningsudstyr, skal du sørge for at gå til din AGCO-forhandler og bede om originale dele. Den bedste løsning på lang sigt for optimal ydeevne, effektivitet og værdi for pengene.